Hej og velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Aachen. Vi har overstået vores vintertransfervindue, og inden vi gik på pause, jamen der så vi, at vi vandt 4-3 over Rødinghausen, en super kamp. Fik faktisk to sejre i træk mod henholdsvis Lippstadt og Wattenscheid. Så mødte vi Köln anden hånd, hvor vi tabte 1-0. Så var det noget vinterpause, og spillede nogle masse træningskampe, og i dag klar mod Oberhausen. Vi ligger pt. Nummer 3 i ligaen. En del point efterhånden efter Rot-Weiss Essen, og vi starter igennem transfervinduet uden de helt store skavanker. Vi mister en til sommer, Martin Fiedler, og ham mister vi til Hansa Rostock. Og så mistede vi også, Marco Müller, en højre bak. Jeg tror ikke rigtig, han har ikke spillet 6 kampe for os, så han er ikke så vigtig igen. Men ja, vi kæmper en hård kamp lige nu, synes jeg, med at blive oppe i toppen. Det bliver en svær sæson, det gør det. Ja, det er en svær sæson, må man sige. Vi skal også ud og forbedre truppen efter en sæson. Om vi rykker op eller ned, det må tiden jo så vise, men der skal ske noget i truppen. Det skal der altså. Og der er en del, der ryger, og der er også en del, der kommer ind. Og det kan være, at vi skal leje en masse spillere. Vi har ikke mange penge at rutte med. Vi er minus på 3,2 millioner. Så der skal ske et eller andet i den her sommerpause, vi kommer til på et tidspunkt, hvis vi ikke rykker op. Hvis vi rykker op, så får vi selvfølgelig lidt penge, og det kan måske hjælpe lidt på det. Der er også flere spillere, der vil til klubben, og der er nok også nogle flere klubber, der vil udleje spillere til os. Men som ser ud lige nu, så er en oprykning ikke lige inden for rækkevidde. Det må vi bare erkende. Og sådan er det. Altså, sådan er det i fodbold. Det er ikke hver dag, man lige kan få en oprykning. Det ved jeg selv som Viborg-fan, det ikke er altid lige muligt. Så hvor tæt man ender på. Nå, det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Vi skal spille mod Oberhausen. Det bliver et spændende kamp. Se om vi kan få 3 point, så vi kan holde trit med toppen af den her regionalliga fodbold. Så, eller regionalliga. Så vi må lige prøve at se, hvordan det kommer til at gå. Vi skal vinde. De ligger om 12, vi ligger om 3. Selvfølgelig skal vi vinde. Det kan der ikke være nogen som helst tvivl om. På det her prægtige stadion i Aachen. Uden nogen mennesker næsten. Det siger også bare lidt om niveauet måske. I den liga, vi spiller i, og der er næsten ikke nogen mennesker, der gider at se os. Sådan er det. Det er ikke altid lige noget, man kan bestemme. 7 point er vi efter førstepladsen i PT. Så jo flere sejre vi får, jo tættere kommer vi også på førstepladsen, der giver direkte oprykning. Og der er kun én plads om op til at rykke op, så det er den eller ingenting. Rak. Spiller videre til Bosen. Men til Bosen. Skal han afleveres derovre til Kessel. Han ser ham nemlig. Ligger han ind. Jeg ved ikke lige. Kessel gik i stå der. Jeg ved ikke lige, hvad han har gang i. Mustafik. Salata. Hold op, Kessel. Spiller godt frem mod Bosen. Han får den faktisk der. Han når igennem, og han sparker. Tæt på. Det er så vigtigt med en sejr i dag. Kessel. Bosen. Hakenberg. Mustafik. Sådan. Thomas. Kessel. Det bliver ikke til noget som helst, det her jo. Hakenberg. Skal han frem. Bosen. Kom så. Skal der skyde? Skyd. Er det jo tæt på. Kessel. Ikke til så meget. Mahmoud Temur. Kessel. Lægger godt ind over Gyller. Når den ikke.
Den centrale midtbane er også helt sikkert et sted, vi skal have forbedret os. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Gyller. Rak. Det er til det. Helt store. Hurra. Jeg synes godt, vi kan forvente lidt mere af vores spillere. Vi skal lade os op og vinde den her kamp. Vi har 7 skud, 4 mål. Dominerer kampen fuldstændig. Det skal nok komme. Det skal nok komme. Jeg tror på det. Kessel. Spiller vi frem. Spiller vi frem. Mahmoud Tamir. Güler. Stolen. Stolen igen. Det er på at være ude. Güler. Mahmoud Tamir. Ah, det bliver ikke til noget. Så er der så. Kessel. Ah, det bliver ikke. Til noget som helst, det er jo altså. Så får din kontra. Og hvad sker der så? Fantastisk redning. Steinmann skyder, og den bliver reddet af vores målmand. Mustafi. Ah, men det, der sker jo ikke noget som helst her, altså. Kom nu. Kom nu. Kessel er frispark. Skal samles op, det bliver den. Vincent Bosen. Sådan, mand. Var det vigtigt. Super godt spillet. Stolen. Güler. Rødder ind over manden. Det gør den også der. Bosen. Nej, det er Kessel, undskyld. Glovax. Lægger ned til Kessel. Det var tæt på. Kessel, så er det fremvendt. Fremvendt. Kessel. Det var tæt på. Så er det fremvendt, Kessel. Spil. Bosen. Kessel. Kom nu der. Læg den godt ind over. Bosen. Ja, det kommer. Det kommer stille og roligt. Kessel er fået slag af, tror jeg. Mistede lige alt hans energi. Adrian Jevrić kom ind i stedet for. Jo, Julian Thomas. Det er fint nok. Vi kører bare den her. Timur. Fucker meget den her venstre side, det må man sige. Sager Peter. Den kommer ikke ind over. Det skulle den ellers. Jevrić. Güler. Stolin. Kom så. Godt spil over modsat. Over til Rak. Skal den ind over, det kommer den også. Bliver ikke til det helt store. Güler samler op. Stolin. Skal den ind over. Men så Bosen. Oj. Målspark. Ja. Fint nok. Blendi Idic. Idic. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Blendi kom ind i hvert fald. Blendi kom ind. Idrisi. Idrisi. Tror jeg. Godt, det er væk. Schumacher. Jevrić. Jevrić, samle op. Jeg må tage mere. Tæt på. Udmærket. Udmærket. Rak. Hård takling.
Dommeren skrider ind og giver en rødt kort. Ah, det var ikke lige en del af planen, det der nok. Synes jeg ikke lige helt, det var i orden. Det koster så også lige at sejre. Fordi der er en knold, der skal spille smart og få rødt kort. Det er lidt bitter. Ah, men altså, for pokker da. Det duer ikke, der. Ikke godt nok, den skulle vi have vundet, altså. Han, ham rakt der, han skal altså godt nok have en ordentlig røffel. Altså, for et rødt kort er så vigtigt en opkør, altså. Jeg styr på det. Nu får han en bøde på en uges løn. Det vil jeg selvfølgelig ikke finde mig i. Han får en bøde på en uges løn. Sådan, det vil jeg simpelthen bare ikke se, det der. Slet ikke så vigtigt en kamp. Nå. Vi falder så til fjerdepladsen nu. Har lidt at kæmpe nu. 7 point op til førstepladsen. Det begynder at se svært ud nu. Det begynder at se rigtig svært ud, desværre. Men hvem ved, hvad der sker. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.